Hvem? Okay, well, fuck, hvad de hedder, Nonten, så... Vectors. Nå. Ja. Og Tessa var der. Ja. Hun ligner bare en trammet band. Ja, det er så klamt. Hun ligner søst en, der er træt af sygt pæk. Det er hun sikkert også. Og det er hun sikkert også. Åh, ja. Altså, hun synger endda om det. Jeg tænker, hvis man nu er til piger, som har rendt rundt og suttet så meget pik helt uden grund. Så siger hun det? Ja, det synger hun da i den der, vil du med ud og se min pik? Nå, jeg har ikke hørt sin sang, så... Det er jo også suspekt. Vil du med ud og se min diller? Vil du med ud og se min tise, mand? Slap af, du. Eller jeg smadrer dig. Nå, okay. Ja. Okay. Det er lidt mango, han på. Nå, fedt. Fucking idiot, mand. Og din kæft. Ja, Philip. Ja, Philip. Philip, hvorfor blev du ikke bare ikke at spille Apex? Nu er det lige pludselig blevet dit yndlingsspil. Ja. Dumme perker, mand. Rødder. Ja. Tjetjen, er I færdige? Nej, det er fint, Philip. Ja, rødder. I bliver ved, godt nok. Ja, hej. Rødder. Skal vi to være bedste uvenner, Jack? Du er min bedste uven! God hund! God hund! Når det er, du siger det, så får du bare sådan en handicap, der sidder andet stang for at bare sådan rigtig, at alle skal se og høre mig. Det er god hund! Det må du ikke sige, når jeg sidder og drikker. Yvonne! Se god hund, jeg har! Okay, der er en lækker spawnpeaker der. Ja. En bitch. Philip. Philip. Spawnpeaker mange steder fra, kan vi høre. Philip. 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 Found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Philip. Tyler. Nordsjælland. Moët er ikke rigtig champagne. True. Du har fået en fat fra pizzapadde. Ja, det har jeg. Fucking lucky storm, der var bucket. Og jeg prøver lige at køre min drone ind, Kasper. Der står en! Fuck mig. Jeg får ikke min drone ind, det er helt under. Og tre, og to, og en, og venstre! Nej, det er ikke, det er så ikke. Det prøver vi lige igen. Ja, og så ligger Philip bare klatter rundt her, i stedet for at gå nedenunder og faktisk gøre det, han skal med IQ. Ja, ja, det er fint, Philip. Spiller bare vores andres tid. Egoist. Hvad laver Kali, om jeg må spørge? Jeg bliver træt nu. Men det er jo klart, at Kelly løber bare væk, mand. Okay, jeg bliver wallbanger. Synd nok. Stop green stairs.
For helvede. Lige sådan en bag i på det andet objektiv. Rigel står lige her på ping. Yep. Mener du seriøst, at han får? Seriøst, venner. One op, 4 remaining. Hvad var Legion? Han var sidst set i East, ikke? Eller sådan noget? Han var på B, da han skød mig. Jeg har døren. Jeg kan se, hvis han løber ind ad døren. Der kan jeg ikke se døren der. Jeg skal nok sige, hvis han roterer ind. Han er på site. Han er bag A. 10 seconds. Fuck, han er idiot, at han piker mig på det der. Fuck, han er dum, han kan altså gå frem. Ja, hvis han bare havde blevet siddende deromme bagved, så havde han jo fået den, altså. Ja. Jeg kunne da ikke ramme ham ordentligt deromme bagved. Nej. Men hold kæft, hvor er jeg god! Vil du med at se min tistrol? Nej. Det var, jeg skal hedde det. Tistrol. Kongernes tistrol. Tistrolskongen. Kan jeg lige sætte ligesom Villand? Åh, oh, nej. Ej, du skal lige tage din mikrofon lidt tættere på. Ja, sådan der. Lidt for mærkeligt tyk på den. Som man siger. Hvad? Jeg har også sagt til Villand, jeg får... Mest syge ved Villand. Helt seriøst, ikke? Han fatter det, ikke? Nej, det er ikke så meget det. Hvordan kan man tyk så højt? Det er det, jeg ikke forstår. En ting er, fordi når du sidder og tykker, du godt gør det lavt. Han kan jo fysisk ikke lade være med at tyk. Men jeg ikke godt lavt, det er kun at tage mikrofonen væk fra hovedet. Præcis. Jo, men det fatter du så også. Philip, har du forresten godt læst de dårlige nyheder? Hvad så? Med hensyn til Australien? Nej. Der er jævnt stor risiko for, at Ferrari de ikke møder op til Australiens Grand Prix. Slet ikke møder op? Nå, på grund af corona. Coronavirus. Det er Italien. De har svært ved at skaffe rettighed, eller tilladelse til, at de må rejse ud. Og halvdelen af deres besætning, om så at sige, det hører til. Åh, dagfyr. Du sad der. Nå, de holder også til den nordlige Italien, gør det ikke? Jeg ved faktisk ikke, om det bliver betegnet som den nordlige Italien. Der, hvor de er. Det er bare den rigeste del af Italien, så jeg tænker, det er det, de holder til. Ja. Lige før, der var der en lige inde til højre. Ja. Wow, hun sad der bag disken, så. Spil dem lidt. Ja. Op til Kasper. Du er god, Fili! Er alle døde, mand? Hvad fuck sker der? Ej, Philip, vil du ikke også købe det der ur til mig? Rick Watches laver et samarbejde med RWB. Ja, jeg vil så gerne have det. Jeg synes, der er så mange ting, jeg skal købe til dig. Ja, det er fordi, du er fra Nordsjælland og har mange penge, og det har jeg ikke. Jeg har ikke nogen penge. Nej. Det er sgu da. Jo, Philip. Bare. Need to use your drone to locate a bomb.
drone has located a bomb. Nå, de banditter trækker igen. Jeg er bare nede under. Ja. Jeg vil prøve, at der ikke rammer nogen rundt noget. 10 seconds to go. Og tilbage. 5 seconds to go. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Skyd ham, Faxe. Jeg så ham godt med noget af det. The diffuser has been recovered. Scanning for electronic devices. Okay. Yep. Jeg fik lige ikke noget under. Gå nu væk, Twitch, for helvede. You have dropped the diffuser. Flot. The diffuser has been secured. Friendly operator remaining. Bøse pig. Så smukker jeg kommer. Har ingen kamera derinde omkring. Bomb has been located. Ej, fuck, mand. Satans. Selvfølgelig kører man ind, du ved, det forkerte sted. Okay. Okay, det... Hvad var det der? What the hell? What the fuck was that? Protect the bombs. Philip, har du brugt din væg? Det er lukket herovre mod øst. Nå,
gange ville ønske mig, at tage væk ned. Han fatter ikke en skid. Det er en masse mister og skyder. Jeg ser på det der lille vindue væk. Der er nogen ude ved siden af jer. Pas på din ryg, Faxe. Det lyder som om, vi satte den op på den barrikade ved hende. Okay. Ja. Og det er så derfor, det kunne være rart, hvis man fucking havde lukket de vægge ned. Ja, jeg ved heller ikke, hvorfor der skulle lukke så meget af ned over mig. Mate. Mate. Ah, fuck, hvor er det lige galt med ham. Åh oh, nej, i alt 10 danskere er smittet med coronavirus. Fri. Jeg løber op og tager hatchmask sammen, fordi de fatter ikke en skid. Jeg er blevet bange for at blive smittet, fordi jeg har kraften, så er jeg social, så... Jeg kunne godt blive smittet med alle de mennesker, som jeg møder på en del. Ja, det kunne du sagtens. Ja, der jeg kunne også blive smittet med alle de gamle røvhuller, jeg skal pille ved i dag. Ja. Og det er sygt syge, at jeg allerede har haft to kunder nu, som har været sådan noget med, ja, men vi giver ikke hånden på grund af coronavirus, hvor jeg bare står sådan lidt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dem, men jeg er sådan lidt... Ja, ja. Okay. Jamen, du ved, det er fint, Mester Jakob. Man står sådan lidt, du ved, ja, ja. Så husk at lave din sølvpapirshat også, så Illuminati ikke kommer efter dig. Ej, men ja, det er jo det, for man er sådan lidt, du ved, okay, og... Altså... Du ved godt, jeg er ligeglad med, om du dør, ikke, kære kunde? Altså... Brrr. Bare du har noget at betale først. Ja. Om vi havde jo engang en gammel dame, som... Hvorfor er han så god, ham der? Jeg ved det ikke. Der var engang en gammel dame, som døde, inden vi nåede at aflevere køkkenet. Så det var hendes datter, der skulle betale. Åh,
Okay, nu den her væg heller ikke taget. Åh, men for helvede, mand. Og nu dør smoke. Reloading, cover me. Nej, hvor en fucking heldig mand. Hvor er det henne? Ovenpå. Nash. Fucking lorte timing. Jeg har med cam på min stats. Gå herop, smuk din fucking mindstas, liv. En mindstas. Ash kommer ned med mindstas. Tak, ham. Så Ash. Ja. Så slet så frame mig der, det er oppe lige nu. Frame mig der den sidste. Jeg ved ikke lige helt, hvor han er. Var det udenfor? Jeg tror muligvis badeværelse. Han er hernede. Var det der? Sindssyg. Hvor er jeg bare god. Det var da utroligt, som jeg bare skal gøre det hele for jer. Hvad? Hey. Færdig? Nej. Nej. Okay. Jeg blev også lige færdig med at se det der Drive to Survive i går. Ja. Jeg synes stadig, ham der Renault-chefen, han er en fucking idiot. Det er han også. Ja. Men fuck, hvor er det gået op for mig, hvor strenge krav der er i Red Bull-lejren. Mhm. Ja, hvor har jeg den... Fuck mig, mand. Selv Verstappen får at vide. Ja, altså hvis ikke du klarer dig godt nok den første halve sæson, så er du fritstillet. Ja. Okay. Det kan også være, det er hans krav, jo. Jamen altså, men ja, fordi han har altså også nogle krav tilbage. Hvad fanden var det, han havde sagt? Jo jo. Hvis de ikke gav ham en bil, som... altså... mesterskabsværdig. Ja, inden for det første halve år, så kunne han sådan set bare sige, ja, ses! Mm. Jeg er ovenpå at tage hatches. OK, T4. Philip kysser piger. Men den hatch, der er... Vi mangler en til at tage den der hatch. Husk at hilse en anden gang. Er de okay? Ja, jeg føler bare lige sådan lidt, ikke? Hvad? Det kunne vi ikke høre. Det er jo hvad der sker, når man sluger så meget pik. Hvad? Nej, det var ikke sjovt. Jeg går ind herude. Ash, hun er her. Hun er halvliv. IQ kan jeg sige. Slet. Du sidder ude på main. Deres. De åbner oppefra. Jeg spørger, at de satte kamen i køkkenet. Ja. Hvis det er.
Ja. Okay, det var ude for trappen. Friendly, last operator standing. Jeg står ikke en meter af det der. Nå. Han klarer det i hvert fald ikke. Mission failed. All friendlies were eliminated. Starter på at se 8'eren i går, men jeg blev aldrig, eller episode 8, blev aldrig faldet i søvn. Sådan halvøjs igennem det, sådan. Hvad du siger? Jeg har set det hele færdigt. Det er det der Drive to Survive, det er jeg ikke fik set færdigt. Protect the bombs. Nå. Nu er vi en forsætning der. Juppi! For helvede, mand. Op 4 located the bomb. Protect it. 10 seconds remaining. Deploying. 5 seconds. Op 4 has located the bomb. Got my trump card, baby. That will slow them down. Maverick. Det er ikke lige, om jeg fik. Jeg kommer ikke til at kunne gøre det der. Okay, hvad er det, han ser, mand? Kan han se mig så tydeligt? Maverick. Fedt. Hey. Åh, den smurf det derfor. Har de fået den åbnet? Okay. Det er han da ikke specielt god, så. Til at åbne det her? Jeg har cam op på hallway øverst, top med red. Op 4, last operator standing. Det var fanden sidder og kigger cams. Stok han nu tænkt sig lidt om, skulle han give Fax noget liv? Jamen, det gør han ikke. Oh. Jeg hader de typer, der spiller dog. Sydøst lyder det så? Ja. Kommer tilbage nu. Ja, går på gang. Den er ramt. Hun løber ned under. Red. Hun er ned under. Og han jagter. Han får den ikke. Får den ikke. 15 seconds left. Hold da op, det gjorde han sgu. Jeg synes guldkampen, den er grim i det spil her.
Det var bare eksisteret i 100 år. Har du sygt. Jeg synes bare, det ligner... Hvad fanden er det nu, patroner de er lavet af? Det gør jeg ikke, hvad fanden er det. Mine røvballer. Lange baller. Nej, hvad fanden, altså... Jeg ved egentlig ikke, hvad det danske ord er, men brass. Lidt er det danske ord. Er det missing? Ja, brass er missing. Så er det let. Nej, let, det er bly. Ja. Og det kan godt være, altså, at kuglen, selve den lille kugle, den er lavet af bly. Men resten, det er messing. Hylstret. Nå. Ja. We need to locate a bomb. Men messing, det er sgu da ikke kobber eller guldfarvet, er det det? Jo, det er sådan lidt guldfarvet, sådan lidt... Ja. Altså, messing er jo, ligner jo guld til forveksling. Forskellen på messing og guld, det er bare, at messing bliver sådan brun og sådan. Man kan sige grimt, men det er jo selvfølgelig en smag her, men det får sådan en brun i en mørkebrun i skær med tiden. Fordi det har det samme, når man prøver at fylde i ansigtet. Ja, du ved, gyldenbrun lokker, og så er bare brun i hovedet. Nej, så hvor guld, kan man sige, holder farven lidt pænere, ikke? Ronny er kommet på. Hold da kæft. Spawn peaker mod syd. I fucking ikke begge to løber fra den dernede. Okay. Kan I huske, hvem af dem det var, der havde den? Nej. Er nu værd med at skyde dem. Jamen det der, det er for fucking åndssvagt, jo. Det kan vi da godt blive enige om. Så får du give Spawn peaker op, ikke? Så må jeg håbe på, at jeg ikke dør, når de bare smider den hernede. Jeg er lige inviteret Ronny. Okay, jeg troede lige, jeg var Thatcher med jer, så... Sledge. Selv. Oh my god, han stod herinde, mand. Det var for jeg... Står jeg nedenunder. Kom op af green. Oh god, Kasper. Fedt liv. Fuck, hvad det der faktisk. Jeg havde ikke lagt mærke til dig. For helvede. Med en drone, der kan jeg så. Er der? Undskyld. Source. Ja. Og så kan vi lige sætte en drone, så det bliver skudt i ryggen her. Kameraet er der. Der han kommer, han er dernede der. De begge to nede, pusher frem. Begge to. Hvorfor døde han ikke? Jeg stoppede med at skyde på ham, fordi jeg tror han døde, men det gør han ikke. Undskyld Kasper, jeg ramte ham med den granat der. Kasper Hansen. Kasper er meget sur, kan du høre. Ja. Hvad? Jeg hører ikke efter. Nej. Nej. Ja, selvfølgelig skal du da tage den nu. Jamen, det er så typisk det der. Det er så fucking dumt. Fuck, skal jeg tage? Der var jeg også eller før. Så det er jeg igen. Hvad vil du have, Kasper? Jeg har chancen.
En bandit? Protect the bombs. Overtages. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. On switch. Ja, og vores Kate, han står AFK. Nå, stærk. Væg, der er helt åben også, kan jeg se. ADS, line of fire. ADS, up and running. You can stop what I got for now. Der er også åbent ud mod yellow. Nedenunder. Ja, der er i hvert fald en ude på nordøst siden nede, udenfor. Sidder du faktisk herinde? Ja, jeg er på toilet. Gang. Ja. Okay, du har en bug op ovenpå. Tag cam. Jeg har main cam. Der er ikke nogen på main indtil videre. Jeg kan ikke se nogen altså. En ud på nordsiden. Der er bug. Ja, fyrs også dom. Er jeg sådan under her nu? Der var kraftedeme også en i barnet deroppe, mand. Du er Ash. Godt, den sidste er i barnet ovenpå. Sidste er en i barnet, ja. Ja. Jeg har main cam som det eneste, kan jeg spille main. Der er ikke andre cams. Nej, jeg holder bare main. Åh, det er bare mig selv. Kigger på vores teammate. Shhh. Okay. Jeg hører omkring main nu. Jeg kan se hendes fødder på et tidspunkt. Skal jeg nok se til. Var det noget? Ja, hun er der. Hun er der. Hun går tilbage og trækker sig. Lad nu være med at fucking overdrive. Ja, lad nu være, Kasper. Jamen, det er så åndssvagt, det der. Ja. Fordi han aner ikke, om hun bare står og holder en vinkel. Er du værd, Kasper? Som hun faktisk gjorde. Fuck til gengæld, ikke? Hulkenberg, er du sindssygt, han er bitter. Ja. Ej, var han bitter. Kan jeg så også godt forstå. Jo, men du ved, det er bare hans generelle sådan attitude omkring det. Du ved, hvor jeg sådan lidt, du ved. Fair nok, det er sådan nederen og surt og et eller andet, men du har været det i 10 år nu. Og du har stadig ikke, og det er som de siger, han kører som en, der burde have været på podiet. Ja. Det har han bare ikke været. Nej, han får mig aldrig bare kommet derop, vel? Det er det, der er så sygt. Så jeg kan ikke godt forstå, at man egentlig vælger ham fra for en, som er ung, som er talent, du ved, som Mercedes, og som Toto Wolff vælger at stå bag. Jeg vidste faktisk ikke engang, og han også står og er sådan, fuck hedder det nu? Mentor.